tror, jeg skal være far. Tillykke. Hej, mor. Så skal du være mor. Nå, hvad fanden lige, mand? Ja. Okay. Så datter på Louise Trip. Han skal være far nu. Må skulle sørge for, at den får en ordentlig uddannelse. Du kan ikke kende mig? Nej. Nej, jeg har set dig nede i videoforretningen dernede. Det er ikke det, vi har talt om. Hvad mener du? Jamen, det er barnet. Så kunne vi se en film. Nej!